egentlig det, jeg synes, der har været fedt, det er, at vi har kunne spille 22 kampe. Selvfølgelig med nogle har været bedre end andre, men 22 kampe, hvor vi kan sige, at vi har spillet på vores måde. Det synes jeg faktisk er nok den største præstation. At vi har kunne gå ind til hver eneste kamp og sige, at selvfølgelig så skal vi ændre en lille bitte smule, men langt hen ad vejen, så handler det selvfølgelig om os selv, og hvor den måde, vi gerne vil gøre det på. Og så det næste er at få kampen over på de præmisser, og det synes jeg, vi har fået meget godt. Det synes jeg er fedt. Og den der seriøsitet om eneste kamp, som vi bare har været gode til i mig. Ja, fordi jeg synes, det er specielt det, vi har været gode til. Den gode gamle krække med, at vi tager en kamp ad gangen. Ja. Men altså, da vi først fik hul på byen, så gik det også stærkt. Ja, helt sikkert. Det gjorde det da. Så fik vi jo puttet fire ind, men så kunne vi så ikke holde med. Det er fire om, ikke? Ja, jo, lige præcis. Det er præcis. Ikke så forsvarer vi os, ikke? Så har det været nogle lærerige kampe, vi også har haft mod de der top 3-hold. Nu har vi haft to kampe, hvor vi har tabt lige i sidste øjeblik mod dem også. Mm. Altså, hvor man jo føler og sidder bagefter og tænker, at hvis vi har scoret det første mål, så har vi vundet den kamp. Så har vi også vundet med mere. Det er en eller anden omstilling. Det er jo fedt at kunne sige, men der er også lidt andet med at lige kunne det sidste. Her på Jysk Park har vi også fået skabt os en rigtig god hjemmebane. Ikke kun inde på banen, men også ude på lægterne, synes jeg, hvor vi ser, at der kommer flere og flere mennesker også og kigger, og vi får mere og mere støtte, så det vil jeg også bare gerne lige sige tusind tak for, fordi det betyder rigtig meget for os, og det er noget, vi også lægger mærke til. Den første kamp mod Vejle, hvor vi vinder 4-2, hvor Niklas han simpelthen ikke gider tæmpe den og lade bare bolden løbe ned til Stenkel Bus. Man kan synes, at jeg bare vender mig med det samme, og så gør sådan her og siger, kan du ikke ramme den? Jamen, altså, 55 meter. Den sidder lige i skoven. Du står og træner ud hver eneste dag, så kan ikke ramme lige kamp. I skoven, og så vil han ikke engang tage den ned. Den sad lige i skoven. Den var 4 meter for den. Nej, det var den. Niklas, han løb ikke hurtigt nok. Hvis jeg havde strukket mere, så havde jeg fået en fiber. Det vil jeg sgu ikke. Det får du uanset, hvor hurtigt du løber. Altså, bus op i Aalborg. Ja. Altså, han ligner jo ikke en 17-årig eller 18-årig deroppe, altså, han ligner jo en, der har spillet flere kampe. Men han føler sig også sikker i det. Altså, du er her, fordi du er god nok, og så er du ikke snart inden. Jeg synes, vores tre offensiver har gjort det rigtig godt, og Niklas han er også meget velfortjent op i toppen af den der topscore-liste. Jeg håber da rigtig, rigtig meget for ham. Han får lidt, kan man sige, personlig succes. Altså, det har du haft rigeligt af, ikke? Så det er jo ikke så meget det. Men du ved, sådan en topscore-titel, den betyder rigtig, rigtig meget for en angriber. Så jeg håber, der kommer... Jamen, det var lige præcis det. Jeg har ikke prøvet at vinde noget endnu. Nu kigger vi fremad hele tiden. Den næste kamp, vi skal spille mod Midtjylland. Ny måde. Og så ved jeg ikke, hvem vi skal spille mod næste gang. Altså, Brøndby, ikke? Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror, at Brøndby er skudt. Jeg har midtlandet Brøndby er skudt. En kamp ad gangen. En kamp ad gangen. Jeg ser muligt alle kampe. Ikke lad os for helvede. Jeg tror rent faktisk, at vores kampe bliver ekstremt vigtige i forhold til at afgøre guldkampen. Vi ved jo, at FCK er ikke glad for at komme her. men jeg tror godt, at vi kan blive en vigtig del af det der, om hvem der ender med guld. Der er masser af motivation, også fordi det er jo det her, der er sjovt, at vi ser frem. Det er jo også det her, sandsynligvis her, der er flest tilskuere til de kampe her i top 6 også. Og det er jo her, man skal vise frem på den store scene, ikke? Og det, som jeg siger, det er så fedt at kunne sige, hvis vi har slået top 3 hold, og måske aldrig har guldkampen. Mm. Det er også motivation. Ja, det er lidt det. Altså, det er jo netop de her kampe, der er de sjove, ja.